Aftens værter Jesper Steinmetz og Ulla Essendrup Støv. En direkte følge af den elendige amerikanske økonomi og usikkerheden om både dollaren og euroen er prisen på guld steget. Faktisk har guldprisen sat rekord. En ounce svarende til 31,1 gram guld koster i dag 8.418 danske kroner. I begyndelsen af 2005 var prisen 2.626 kroner, så priserne er altså mere end tredoblet. Og vi danskere har fået øjnene op for den gyldne guldpris. 2,90 gram. Dorte Fonnesbæk og hendes mand er taget til guldhandler for at sælge nogle gamle guldsmykker. Men de har også taget noget andet guld med. Et par tænder, som min mor hun har tabt guldtænder, som hun lige så godt kan få noget andet for. De kan jo ikke bruges igen. Der er 3 gange så mange kunder i guldbutikken i de her dage end normalt. Butikken køber guld for op imod 100.000 kroner. Der bliver ved med at sætte nye rekorder. En ekspert kalder guldprisen et frygtbarometer, som viser frygten for et økonomisk sammenbrud i verden. Det er fordi, vi har problemer på begge sider af Atlanten i øjeblikket. Vi har jo gældskrise både i Europa, og vi har så sandelig også i USA. Og i en periode, hvor vi oplever sådan en usikkerhed, så søger folk over i alternative investeringer, og det har guld nyt meget godt af på det seneste. Og nogle af de kunder, som nyder godt af guldprisen, er desperate. Og det er 3,85 kroner per gram. Dorte Fonnesbæk er ikke desperat, men hun glæder sig til at høre prisen for hendes bunke guld. I alt beløbet er 9.774,16. Jeg havde haft det på vægten derhjemme, men at det blev så meget, det havde jeg faktisk ikke troet. Pengene skal bruges på en pH-lampe. Hun tror ikke, hun kommer til at savne sine gamle smykker. Nu får jeg jo en anden ting at kan kigge på, og kan glæde mig over de næste mange år, som for mig er meget mere tidsvarende end det gamle guld og sølv. Og morens guldtænder, de havde en værdi af 200 kroner stykket. Hun skal flytte snart, så hun skal bruge dem til, måske nogle af dem til nogle nye gardiner.